fuck dig, Johnny. Jeg knipper din mor. Jeg hader hende, ja, den fucking sår. Altså. Du skaldet. Du grim. Du grim. Du grim. Du grim. Altså. Du grim. Du grim. Jeg er big baddy latinas på min body. Dark chocolates. Skud til Jimmy. Kender I de der chokoladeplader, man laver varm kakao på til fødselsdagen? Kan I følge mig? Det smager dem. Det smager dem, men det er jo, jeg ved ikke, om det er en god ting. Altså, hvor meget kostede den? Det var Jimmy, der sendte den til mig, bro. God mand. God mand. Hvor mange år har du været challenger? Jeg har været challenger i 2 år. Og lurer mig ikke. CBS done. Fri for alt. Sommerferien er her. At vi rammer challenger early season igen, drenge. Det er planen. Det er planen. Især hvis man kan due master, altså det ændrer det hele, bro. Det gør spillet sådan 500 gange sjovere. Bro, at kunne due master, det er som at få at vide. Du skal ind og spille en 11-mandskamp, right? Men så får du at vide, okay, prøv at høre. Du må faktisk gerne få 2 ekstra spillere ind. Og modstanderen har stadig 11. Sådan er det at due queue, drenge. Jeg glæder vi os til. Hvor skal den tage tid? Jeg tror, jeg rammer lovet. Men det eneste problem med låret, det er, at det ser lidt sås ud, hvis Olli han skal tatovere mig på låret. Så jeg er lidt i tvivl, om det er noget, jeg gider at have, der er en stream af, hvis det giver mening. Nu må vi se. Jeg så også lige at tabte konkurrencen om Danmarks største japper til Sofie på TikTok. Det er jo unlucky. Det er jo unlucky. Men lige send lugter urin. Nice, tak. Eller send sour, eller hvad den champ hedder. Begge det der. Det har lavet hjerte på den her sang, guess. Hvordan går det med træning? Det går faktisk rimelig godt lige nu. Fordi jeg spiller så meget paddle. Og det er fucking hårdt. Begge det der. Ej, hvor er det dårligt det her. Holy shit, altså. Ærlig, folk begynder sgu da snart at få læseferie, noget, ikke chat? Eller er jeg delusionet? Et i chat, hvis du har fået læseferie lige om lidt. Det er jo luksus. Altså, næste uge. Men chat, nu spørger lidt delusionet, men får man også læseferie, når man... har man også læseferie, når man går i 8. og 9. Nej, vel? Nå, det har man også. Og det er rigtigt nok, der er helligdag i de her dage. Ja, det er lækkert jo. Det kan godt være, vi skal have en lille early stream i morgen jo. Vent, der er helligdag i morgen. Vi rammer en early stream i morgen. Det gør vi. Det gør vi. Det gør vi. En lille early stream. Hvad er early for dig? Early for mig, det er sådan noget klokken 10-11 stykker. Ej, 11 nok. Ingen helligdag til de selvstændige. Facts. Facts. Fortæl dem. Jeg havde virkelig en lortedag i går, drenge. I går ikke, det var virkelig sådan en dag, hvor jeg tænkte, fuck, jeg vil ønske. Jeg vil legit ønske at stå nede i Netto. Det lyder fuldstændig vanvittigt, men legit. Føj for helvede, jeg var ved at eksplodere i hovedet i går. Ikke disrespect Netto, facts. Jeg har været i Fretex Food. Begge det der. Hvad er det med dig, de Netto'er? Jeg har det sådan her, nu kommer jeg med takehack, drenge. Men jeg vil aldrig nogensinde være venner med nogen, eller blive affiliated med nogen, som ikke har arbejdet i et supermarked. Okay? Og det synes jeg faktisk ikke er et dårligt take. Men prøv at høre, det giver så meget til et menneske at vide, hvad det vil sige at arbejde i et supermarked er. Okay? Det er ikke engang løgn, chat. Altså, det er bare sådan, du ved, hvis du ikke ved, hvad det vil sige at stå der, altså, så du ved, altså, I don't know. Har Casey arbejdet i supermarked? Casey har arbejdet i supermarked. Kan du følge mig? Skal du have bong med? Hvad var min egentlig? Hej, Tom. Bip, bip, bip. Kvittering med. Fortsæt god dag. Det var meget den ting, jeg var på. Okay, bro er ikke en jingle. Fortsæt god dag. Bro tror, han er en McDonald's jingle. Fortsæt god dag. Kæft, en NPC. Men real talk, det er jo en ægte ting, at toneleje, det siger jo fucking meget, når man arbejder med salg, chat. For eksempel, hvad lyder fedest? Er I klar, hvad lyder fedest? Jeg har et mega godt tilbud til dig. Nu skal du bare høre, jeg har et rigtig godt tilbud til dig. Kan I følge mig? Det er bedre whisky, når det er sådan, at du ved, det er sådan, du ved, lidt hemmeligt tilbud, jeg lige fik sig til dig, min ven. Kan du følge mig? Rater du snart isbadet? Nej, men jeg rater gerne din mor. Du skal kunne multitaske i et supermarked, facts. At arbejde i supermarkedet er faktisk sværere, end folk lige tror. Jeg vil gerne være med i høvdingbold, by the way. Jamen, vi skal have lavet en høvdingbold-turnering. Ikke sige din mor til en muslim. Hvorfor, Omar? Hvorfor, min ven? Hvorfor, elsket? Elsket brother? What's up, brother?
Bare clean, bare clean. Jeg ved ikke, høvdingbold uden jyderne er skørt. Jeg tror, I gerne vil lave en høvdingboldturnering, hvor det er Jylland mod Sjælland mod jyderne. Det tror jeg, det er en god kamp. Skulle det lige meget, om du er muslim eller ej, meget normalt ikke at lave sjov med folks mødre. Bro, come on. Ikke det der gangbang affiliate shit, I sidder i en Twitch chat, come on. Ikke det der nu. Ikke det der nu. Du ser godt ud af, tak for det. Øv, hold jeres kæft. Bro, du sidder i en Twitch chat, fix dig selv. Din far er skørt. Nej, skal lege. Take care, drenge. Folk, der siger æv, skal fikse sig selv. Det er legit ikke en dårlig take. Folk, der stadig siger æv, ikke? Pff, please fikse dig selv. Det er seriøst det grimmeste ord i verden. Det mener jeg til for jer dag. Nej. Filmseng. Ej, hvor er min sind dårlig. Jeg kunne godt have spillet den her bedre. Jeg tror, jeg skal vente med mit old, to be honest. Pas på, Søndergaard og Omar er farligt. Du må hellere tale pænt. Nej. Nej, Omar. Hvor skal jeg fortælle jer en hemmelighed, chat? Hvis man sidder i en Twitch-chat og siger, man er farlig, så er man det mindst farlige menneske, der eksisterer i Danmark. Bror, hvis jeg var gang-affiliated hele lortet, bror, det sidste sted, jeg ville sidde og bruge min tid, det var en fucking Twitch-chat med lol-nørder. Holy shit. Hvorfor hopper du, når du sidder i stolen? Fordi jeg er glad. Men er du så farlig? Jeg vil bestemt sige, jeg er farlig, chat. Jeg kunne godt være en af de mest farlige mennesker, der findes i DK. Folk tror, altså på mange måder ikke. Folk tror bare, åh, det er bare ham, der er den lille white boy, og der sidder og streamer og snakker lort, ikke? Dem, der ved det, ved det. Lad mig sige det sådan. Dem, der ved det, ved det, chat. Lad mig sige det sådan, hvis der sker noget på Østerbro, må ikke jeg have haft en finger med i det. Kan I følge mig? You feel me? Det er meget det der, we plotting, we scheming. Kan du følge mig? RP-type shit. Det er meget det der, jo, RP, ja. Hvorfor er det ikke bandeleder mere, Hauke? Ja. Jeg tilter af helvedes til. By the way, den der E går faktisk rundt om det der minion, eller hvad? Altså, jeg bliver ikke ramt af den der E. Please få lige tower først. Bæk det der. Du roleplayer, som om du spiller RP i LoL. Det er crazy, bro. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal tro af den der besked. Umuligt, jeg ikke stopper lige om lidt den her chat af W og sønner. Come on, Omar, ikke? Ikke, altså, fornøjelse. Se, der kan I se, dreng. Det handler bare om, du ved, bare sige til Omar, bror, shut the fuck up. Og så bliver han lige pludselig en del af familien, dreng. Ikke det der, ej, sorry, Omar, jeg er så ked af det. Nej, bror, kan du følge mig? Det er den der lingo herinde, det er den der lingo. Østerbros største drama er, hvem der har den bedste bold med smør, eller bold med ost. Okay. Bæk. Det største drama på Øbro var, at Irma lukkede, lige præcis, bro. Da Irma lukkede, ikke? Vi var alle sammen i chok. Vi var alle sammen i chok, drenge. Jeg fældede en tårte, Irma lukkede. Det gjorde jeg fandme også, bro. Skud, Irma. Var der nogen herinde, der egentlig var inde og snuppe en mursten fra, da Pusher Street lukkede? Der kan man snakke om historie. Når min mor kommer hjem, så sopper jeg nok sønder. Trille, prøv at høre. Hvis der er et menneske, der ikke skal subscribe til min kanal, ikke? Så er det dig. Fordi jeg vil hellere have, at du går ud og bruger dine 30 kroner. Køber, du ved, et, lad mig sige, hvad kan du købe, når man er 10 år eller lignende? Prøv at trille, ved du hvad, gå ud, treat yourself, køb en bagel til dig selv, kan du følge mig? Altså, du ved, I don't know, du ved, just enjoy life, bror. Det er kun de gamle sataner, der sidder herinde, der har 100 lapper på kontoen, der smider subs, okay, bror? Du skal ikke gøre det. Det er de her gamle jæse, der sidder herinde, 100 løg på kontoen, arbejder i Netto, kan du følge mig? Det er meget den vibe, der er. Mener du seriøst det her, Trump? Okay. Fed video i går, tak for det, bro. Den videoen klarer sig virkelig, virkelig godt, men du ved, det er virkelig ikke en af mine yndlingsvideoer på kanalen. Men jeg er også sådan altså, selvom man ikke skulle tro, at jeg er perfektionist i og med, at lyden altid er lort, men så går jeg også meget op i det der lort, at jeg bliver helt tiltet og sidder og græder og sådan noget der, fordi lyden er lort. Og vi græder måske lidt crazy. Hvorfor laver I ikke mic check? Det gør vi også. Vi laver også mic check. Og man siger, mikrofonerne virker også i introen. De virker også i de sidste to runder. Altså, du ved, vi kigger på outputtet, som vi har fået bagefter. Og så er der bare ikke nogen mikrofonlyd på de to runder. Sådan, du ved, der er legit bare ikke noget lyd. Men ham, der sidder og ligesom styrer lyden, kan godt høre os, imens vi snakker, hvis det giver mening. Så det er sådan lidt, du ved. Så jeg sidder tilbage med, at der er noget footage, der ikke er lyd på. Jeg har hivet tre YouTuber eller whatever med ind til den her video. Fem statister. Studiet hele lortet. Jeg har måske brugt 10 løg på en video, så fordi lyden ikke virker i to runder, er det så ens, man ikke skal udgive den? Altså, I don't know.
du ved, det kan vi, altså det kan vi selv spørge selv, men du ved sådan, det er også det, jeg tror folk ikke fatter det der med sådan, fix lyden. Jamen bro, vi har gjort alt for at fix lyden, vi kan ikke fixe den, men hvad så? Skal vi så bare, altså hvad skal vi så gøre? Jamen altså sådan, skal vi ikke udgive den? Altså, skal jeg ikke udgive den der video? Sådan, jeg kunne godt lade være med at udgive den der video, men jeg har udgivet den, den har allerede fået 70.000 visninger, det er jo det dummeste i hele verden, men du ved, kan du følge mig? Så slemt er det heller ikke, så slemt er det der problemet, og det jeg har lagt mærke til, right? Det der problemet, det er, at lyden er jo så god, når det virker, at lyden er virkelig dårlig, når det ikke virker. Kan I følge mig? Sådan for eksempel, hvis det var en helt normal vlog for en eller anden YouTuber, så ville man ikke klage over lyden. Fordi det er sådan, du ved, der er det bare vlog-lyd. Giver det mening? Altså, så det er det der problemet. Altså, hvis du bruger 10 klik på en video, mister du så ikke penge for det? Jo. Og i sidste ende, så når folk kommenterer alt muligt lort, så øger det jo også engagementen for videoen, right? Det er noget, man også skal huske. Ikke at hate er godt, men du ved, forstår mig ret. Hvad er det, vores botlane laver? Eller tager vi, dræber vi en anden en, eller hvad? Hvem er det, vi tager? Nej, jeg spik det der. Nå, de prøver at chase Kha'Zix. Bro, prøv at dække over sin fejl, bare indrøm det. What? Hvad dækker jeg over? Facts, Depsy. Du er ikke Cyberman, bro. Du må gerne lave video uden for et studie. Det gør jeg også, men jeg synes bare, det er sjovere at lave i studie. Tror ikke, I fatter, drenge, hvor luksus, altså sådan, når du leger det der studie, og du filmer 3 YouTube-videoer på en dag, ikke? Hvis jeg skulle finde på 3 videoer uden for et studie, det tager fucking lang tid at lave og filme og hele lortet. Så hvis du kan få 3 videoer lavet på en dag, det er fucking luksus, jo. Altså, lige præcis, din mor Jof, det er virkelig en, sådan, du ved, jeg ved ikke, om det her er noget nyt på nettet, right? Men det er rigtigt nok, så er der 5, der kommenterer, at lyden er dårlig, right? Og så bliver folk ved med at kommentere, at lyden er dårlig, du ved. Ja, ja, haha, jeg forstår det godt, lyden er lort, og den sønder video, right? Men også, apropos sådan, du ved, Kendrick Lamar og Drake beef, ikke? Ej, hvor er det dårligt, det her. Ej, hvor er det dårligt. Jeg føler det samme med Kendrick Lamar og Drake beefen. Så det er sådan, så læser folk en Twitter-kommentar, så liker de den, og så går de ud, og så skriver de den samme kommentar. Kan du følge mig? Så det bliver bare sådan, man skriver bare det, folkemængden skriver. Kan du følge mig? Det er virkelig en ting. Også for eksempel, jeg kan huske, at Drake udgav push-ups, der var det sådan, alle var på Team Drake. Så lige pludselig, alle havde Drake, du ved, det skifter hele tiden. Altså, det er TikTok-koder, ja, det er nok lidt TikTok-koder. Jeg har set det, Tom, jeg glæder mig så fucking meget, bror. Jeg glæder mig som en lille nyfødt baby, der skal have mælk for første gang. Hvad er det til på Drake's body? Godt, ja, altså det er skørt, at man begynder at skyde folk i en rap beef, in my opinion. Trykker jeg lige dolve, inden jeg ankom? Ankommer skørt. Ankommer rigtig crazy, når jeg skal lege. Jeg tager min E og kalder det ankom. Det er meget det der CBS-bro, hva? Mener I det her? You serious right now? Bæk det der. Tror hverken Kendrick eller Drake har noget at gøre med det nok nærmere ekstreme fans. Ja, nu må vi se. Nu må vi se. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Rider nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit, i andre ligner smøl.